koncerter på Rampelys, det er et frisk pust af noget ægte og ærligt håndspillet musik, som man ikke bare får ud i smasken, når man åbner for tv eller radio. På sådan en koncertaften, der er det er egentlig meget blandet, men generelt så er der god stemning blandt folk, fordi man ligesom kan mærke, at der skal til at ske noget. Der er sådan lidt en summen blandt publikum, fordi de sidder og snakker sammen, og vi glæder sig til det, vi nu engang skal høre. Folk de er meget villige til at snakke med hinanden, og specielt i min rolle som bartender, der kan jeg have svært ved ikke at lave en lille jargon med de kunder, der nogle gange besøger mig. Sammenlignet med andres meget større spillesteder, så nyder jeg at komme på Rampelys og få den her meget intime, nære oplevelse af, at man er helt tæt på de udøvende kunstnere. Jeg tror, det fedeste ved at være en del af Be Sharp, det er at få lov til at høre musik med nogle mennesker, der er så passionerede omkring det. Du kan ikke snakke med nogen, der ikke ved noget om den blues, vi nogle gange hører. Hvis der er ikke nogen, der ikke vil nyde et show her. Altså, det giver ro i sjælen, når man kommer ud af Rampelys og har oplevet en live-koncert på den måde. Sådan et hyggeligt, intimt rum. Hey, what you doing? All the poodles in the house.